Fikse træk, god aflevering ind mod midten. Og der kommer anføreren Poul Jensen, dejlige helflugter. Og Viborg foran med 1-0. Perfekt set aflevering her fra Peter Bo Hansen. Og en fornem afslutning af anføreren. Overraskende 1-0 til Viborg. Og så flæsker Anders Kure fuldstændig lille Simon Josefsen, men det giver Viborg en mulighed, og det er Thomas Reine til 4-0. Og fuldt fortjent, at Viborg cementerer sejren i den grad her, og samtidig så er der en advarsel til AGF's Anders Kure, tror jeg. Men jeg ser lige mål igen af Bjørn Sendens til Andy, og vel placeret op ad den ene stolpe, og 4-0. End han har fået i de her seks Nordic Bet Liga-kampe til sammen. Det er en stor fejl, Serge Deblé tager fra. Danilo Arrieta er med. Serge Deblé runder en mand og sætter den i kassen. Viborgs topscorer fra Elfenbenskysten banker den ind og sender AGF dybt ned i midtermørket i Nordic Bet Ligaen. 2-0 til de overtallige viborgensere. Så er det 2-0 til Viborg. Fint koldt i dybden, ja, fra Lea Aarup. Det blev bryder gennem, ja, det ved tilbage til Jeppe Kurt. Stor mulighed til Kurt, der lægger den i kassen. 1-0 til Viborg. Dagens anfører Jeppe Kurt gør fyldest med sit femte sæsonmål. Ja. Viborgs topscorer slår til. Godt gået, Pallesen. Fremragende tur høje bakken derind mod Deblé. Og så Park i en god position. Park kan komme ind og udfordre Sparke. Flot ind i lange hjørne. Jeg render et mål i nogenlunde samme stil i den første kamp i sæson mod AGF. Det her, det er en fantastisk spark af Park.